De 5 spørgsmål, der skal besvares i opgaven her, relaterer alle sammen til den inklinationsvinkel, som jorden har i rummet. Inklinationsvinklen er en beskrivelse af den hældning, som jordens rotationsakse hælder med ude i rummet, hvilket er cirka et sted mellem 23 og 24 grader. Hældningen på jordens rotationsakse er også årsagen til, at vi rent faktisk har årstider her på jorden. Vi befinder os på den nordlige halvkugle i Danmark, her hvor vi ser krydset på modellen. Og lige som modellen står nu, er vi i foråret og tæt på at have sommer. Når vi går over i sommer, så har vi den dag, vi kalder sommersolhverv, hvilket er der, hvor solen den står over horisonten længst tid. Hvis vi tager fat i jorden her og hiver den ned her, så ser vi, at solen står op cirka klokken 4 om morgenen og går ned igen cirka klokken 8 om aftenen. Det giver en dagslængde om sommeren på cirka 16 timer. Hvis vi spoler et halvt års tid frem i tiden, ser vi her, at vi når hen til vinteren. Og det er altså her, hvor nordsiden af kloden vender væk fra solen. Vinteren starter den dag, vi kalder jævndøgn, hvilket er den dag på året, hvor vi har solen over horisonten kortest tid. Så hvis vi ser her, hvor solen går op den første vinterdag, så er det, skal vi sige, klokken 6 om morgenen, og går ned igen cirka klokken 3 her om eftermiddagen, hvilket svarer til en dagslængde på omkring 7 timer. En anden ting vi ser, hvis vi starter animationen her, det er solstrålernes vinkel ind på jordens overflade. Om sommeren så ser vi, at solstrålernes vinkel ind på overfladen i forhold til det punkt, vi befinder os i, at den vinkel den er meget større, end den er om vinteren. Det betyder også, at der er mere energi per areal om sommeren, hvor vi får det varmere om sommeren, end vi gør om vinteren. En anden observation, vi gør hen over årets forløb, det er, at vi om sommeren har solen stående højere på himlen, end vi har om vinteren. Hvis vi forestiller os, at vores inklinationsvinkel på jorden svarede til den, som Venus har, ja, så vil vinklen kun være 2 grader. Hvad vil det betyde for vores årstider? Hvis vi tager fat i vores planet, hiver den rundt et års tid, så vil vi for det første se her, at vinklen af de solstråler, som træder ind i det punkt, vi står på jorden, ikke ændrer sig det store, samt at højden, som solen kommer op på i dagstimerne, stort set er den samme hele vejen rundt. Det vil sige, at vi har en middeltemperatur i vores punkt, som er stort set uændret hen over tid. Hvilket betyder, selvfølgelig har vi nattemperatur og dagstemperatur, men vi har ikke årstid som vinter og sommer, fordi vi ikke har vores hældning på 23 grader i rummet. Hvis vi så forestiller os, at vi havde en aksehældning, der svarede til Uranus, så vil det straks være en helt anden historie, vi taler om her. Hvis vi igen selvfølgelig stadigvæk tager udgangspunkt i, vi står i krydset her, så vil vi have det, der svarer til, her vil vi have nat og dag, når vi bliver belyst af solens stråler sådan 90 grader i forhold til aksens placering i rummet.
Lige så snart vi når herover, så vil solen ikke indtræde, på grund af at vi befinder os nu på noget, der svarer til bagsiden af jordens overflade. Det vil vi gøre sådan cirka i næsten et halvt års tid. Eller i hvert fald i det må vel næsten svare til et kvart års tid. Her der vil vi så igen have nat og dag, og herover der vil vi have en tid, hvor solen aldrig går ned, men bevæger sig i cirkelbevægelser over vores himmel. Så her der vil vi få det meget varmt, som vi kan se i indikationen af termometeret herovre. Her vil vi begynde at få noget middel, og her vil vi begynde at få det rigtig, rigtig koldt, for der vil solen jo ikke komme til at lyse på os i nogle måneder. Så alt taget i betragtning, så er det nok meget godt, at vi har den vinkel, som vi har i dag, trods alt.